TV-avisen nyhedsoversigten. Statsminister Poul Schlüter afviste i aften at standse prøveboringer ved Hesselø, selvom Sverige har krævet dem stoppet i mindst en måned, mens der forhandles om grænsedragningen i Kattegat. På det nordiske statsministermøde i Helsinki blev den svenske og danske statsminister enige om at mødes i den kommende uge for at finde en politisk løsning på konflikten, inden embedsmændene går i gang med de juridiske forhandlinger om, hvor grænselinjen skal gå. LO's øverste ledelse gav i dag tilslutning til planerne om et LO's investeringsselskab. Investeringsselskabet skal investere foreløbig 100 millioner kroner i dansk erhvervsliv. Selskabet bygges op som et aktieselskab. Formålet med det nye investeringsselskab er at skabe arbejdspladser, men flere jagttager mener, at der kun bliver tale om nogle ganske få. Kolonihaven først, og derefter 1730, fjerdedel af den vesttyske serie Børnene fra Ulenbusch. 1850 er der fjernsyn for dig med to dukkespil, og 1920 en programoversigt. Efter TV-avisen kommer Marianne Styrup og Erwin Lauterbach i studiet som værter i TV-køkkenet, og 20.35.